Jeg er virkelig, virkelig ærgerlig lige nu, fordi at imellem jul og nytår, der havde jeg og mine kollegaer en ret hård dag. Vi fik 12 ældre chihuahuaer ind fra en sag, hvor ejer selv havde kontaktet os og bedt om hjælp. Selvom vi jo er rigtig lykkelige for, at ejer indså, at der var brug for vores hjælp og selv rakte ud til os og bad om hjælpen, så var det desværre allerede for sent. Vores dyrlæge har desværre måttet aflive hele 7 af hundene. Jeg har arbejdet hos dyreværnet i rigtig mange år, og jeg tror faktisk aldrig, det har været nødvendigt før. De var simpelthen i så dårlig stand, at de simpelthen ikke stod til at redde, hvilket er jo helt forfærdeligt. Vi har tænkt rigtig, rigtig meget over, hvordan vi kan finde mening i det her, og hvordan kan vi gøre, så andre hunde ikke ender i samme situation. Og her der er det, at du kommer ind i billedet. Så vil du ikke hjælpe os med at dele den her video og det her budskab om, at dyreværnet er her for at hjælpe og hjælpe dyrene i tide, sådan at det ikke ender med at blive en grov vandrygsag, ligesom det har endt for nogle af de her hunde her. Husk, dyreværnet har potehjælp, som giver gratis råd og vejledning til alle kæledyrsejere, sådan at vi kan nå at hjælpe, inden at det ender rigtig, rigtig galt. Vi vil rigtig gerne have, at dyrene skal have det bedste liv ude ved deres ejer. Så kender du en kæledyrsejer, som har brug for potehjælp, så husk, at dyreværnet er her, og tag endelig kontakt, inden det går galt.